og velkommen til den her video. I dag har jeg endnu en reaktionsvideo, fordi som I nok ved, så er der kommet en ny trailer ud. For en pakke selvfølgelig. Det er en pakke, som vi alle vist har ventet på, og det er Tropeliv, eller Island Living. I dag skal jeg reagere på sådan traileren, fordi jeg har faktisk slet ikke set den. Netop fordi jeg gerne vil lave den her video, og jeg vil også gerne lige før vi går i gang snakke lidt om, sådan, hvor jeg har været. Men jeg kommer til at gøre det sådan meget kort, så I behøver ikke spole hen over eller noget. Jeg synes bare, at I bør vide, hvorfor jeg ikke har uploadet. Så grunden til, at jeg ikke har uploadet, det er selvfølgelig en lille smule, fordi jeg ikke rigtig har haft lyst. Men også bare fordi, at snart sådan i sommerferien skal jeg have lavet mit værelse om og sådan noget. Og så har jeg bare haft en hel masse rod, fordi jeg har været meget umotiveret, både fordi at jeg har været sådan en lille smule ked af mit værelse, også bare fordi at jeg egentlig ikke havde lyst til YouTube. Så jeg havde bare sådan meget sådan tid, hvor jeg bare ikke havde noget at lave. Men jeg havde bare ikke rigtig sådan lyst til noget sådan særligt og sådan. Så har der også været sådan nogle bare sådan personlige problemer og sådan. Så ja, det er forklaringen. Men ja, nu er jeg tilbage, og jeg vil prøve at uploade nogle videoer. Men jeg kommer nok ikke til at uploade lige så meget, som jeg gjorde før min pause. Jeg kommer måske til at uploade sådan 1-2 gange om ugen. Jeg håber, I forstår det. Jeg vil også gerne lige sige, at min den der video med det der få hjælp til at være YouTuber, det kommer altså ikke til at ske. Eller jeg aflyste. Så I kan ikke tilmelde jer også. Jeg kan se, der bliver ved. Altså, der er folk, der bliver ved med at sige, at de gerne vil tilmeldes. Men altså, hvis jeg ikke havde aflyst det, så ville det have været sket nu. Og så ville det ligesom være lukket igen. Så please lad være med at skrive mere. Fordi det er sådan lidt småirriterende. Men ja, undskyld, jeg snakker udenom. Så nu fik jeg vrålet lidt og snakket lidt om det. Så tænker jeg, at vi skal komme i gang med at reagere på pakken. Fordi, eller sådan, traileren, wow. Fordi jeg er så sådan pænt spændt. Så jeg tænker bare, at vi starter med at læse beskrivelsen. Så der står, læg hverdagen bag dig og nyd livet på stranden i The Sims 4 Tropeliv. Udforsk en livlig verden, hvor dine simmer kan skabe deres eget sjove paradis, mens solen skinner og sandet kilder under fødderne. Jeg glæder mig sindssygt meget til pakken kommer ud, men jeg glæder mig også til at se traileren, så ja, lad os komme i gang. Wow, ej musikken. Ej hvad? No! Ej, det er sådan, det er sådan lidt Moana inspireret sådan. Jeg skal lige have noget vand. Okay, så nu har jeg lige fået noget vand og sådan lige fået vejret. Ja, I ved hvad jeg mener. Så tænkte jeg, at jeg lige vil sige noget, fordi som I kunne se, så blev jeg sindssygt overrasket.
Og jeg vil godt lige sådan sige, hvad det er, der gør mig overrasket, selvom jeg nok kan forstå det, men ja, jeg er sådan lidt langsom i det her nu, men det er sådan, fordi jeg er lidt i chok, men jeg, da jeg så, at jeg havde uploadet den her trailer, så havde jeg ikke forventet, at der ville være havfruer med, fordi, altså jeg er ret sikker på, at I så det, men hun blev en havfrue, altså sådan, jeg sagde, at det var sådan, at det var sådan lidt Havana, eller ikke Havana, den der, Vajana, det jeg kan kun huske det på engelsk. Jeg skulle lige til, jeg sagde jo, at det var sådan Vajana inspireret, eller jeg sagde Moana, det hedder på engelsk. Men det var da hun gik ud sådan til vandet, ikke? Jeg ramte min mikrofon. Det var sådan min boomer. men så blev hun til en havfru, og så flippede jeg bare helt ud. Men ja, vi kommer til at have havfruer, og vi, som det ser ud på sådan en thumbnail og sådan noget, kan de blive solskoldet. Og det er begge to noget, man også kan få som mods. Og det er også sådan en af de ting, jeg blev virkelig overrasket over, fordi at mods er jo lavet til at sådan udfylde noget i spillet, som ikke er der. Men jeg synes bare, det er så fedt, at de begynder at lave noget, sådan at man ikke behøver at lave mods til det, fordi at når sådan EA eller Maxis laver det til spillet, så det er bare tit meget bedre kvalitet, og så bliver det bare rigtig meget sjovere at spille, og også bare sådan selve sådan ideen og sådan noget, ikke? Og jeg tænkte jo også, at sådan, hvordan kan det være så fantastisk, når der ikke er noget at lave og sådan noget. Og så da jeg så det der sådan skrald på stranden, så tænkte jeg, nå, så det er det, som man skal ligesom tage sammen med sådan en gruppe og sådan noget. Og det gør, og det synes jeg er endnu bedre, fordi at jeg synes, det er noget værre noget, det der med klimaforandring og sådan noget. Så jeg kan rigtig godt lide den her pakke og sådan noget, fordi jeg synes bare, det er rigtig godt, at man sådan putter det ind i et spil, sådan sætter fokus på det, fordi der er rigtig mange børn, der spiller Sims, og så synes jeg, det er rigtig fedt, at man ligesom sætter fokus på det. Så sådan, jeg synes, alt ved den her pakke, det er bare fedt. Og det sådan går over mine forventninger. Jeg er fuldkommen sådan mindblown, bare sådan, puh, det er helt vildt. Så ja, I må godt meget gerne pause videoen, og så lige gå ned og skrive en kommentar om sådan jeres reaktion. Eller sådan jeres, hvordan I reagerede første gang. Det kan godt være, at det her var sådan anden gang, I så det eller noget, men ja, det her er faktisk min første reaktion, som I nok har forstået, men ja, jeg tænker, at vi lige skal kigge lidt på det, fordi det gik meget hurtigt jo, og der var nogle sådan detaljer her og der, som vi lige kunne tage et kig på. Jeg kommer ikke til at kigge på dem alle, for så bliver videoen for lang, men ja, lad os lige gå hen over, hvad der var i videoen. Okay, så grunden til, at jeg ikke lige har valgt fra starten af at spole tilbage, det er fordi, jeg lige tænkte, at jeg vil sige, hvornår den kom ud. Fordi det vil jeg jo glemme i slutningen, hvis I kender mig. Så man kan få den kommer ud den 21. juni. Så ja, og man kan også forudbestille den. Så ja, det glæder jeg mig til. Så som I kan se her, så der er hav og planter og alt muligt, vi vil gøre sygt glade for. Og til slut kunne man se, at hun gik ud i vandet, og så tænkte jeg, så må man jo kunne bade i det, og, fordi man kan også køre på vandskutter og alt muligt. Så det er noget, vi lige kan kigge på, og så lad os lige se her. Ja, der kan I se, hvad jeg mener. Oh my god! Se der, det er derfor, man kigger på detaljer. Det er derfor. Se. Se, han ligger i vandet. Ham der ligger også. Han ligger på sådan en floaty. Ej, hvor er det fedt. Jeg håber egentlig, at en simmer faktisk kan gå ud og køre på vandskuter og sådan noget, og sejle. Fordi, for eksempel i Sand Marino, så de der mennesker, der går rundt langt ude. Det er sådan nogle, det er ikke engang simmer, det er bare sådan nogle falske nogen. Så jeg håber lidt, at det der faktisk er nogle simmere, og at det ikke bare er lavet, at det ikke bare er sådan noget, der er lavet for at få det til at se pænt ud. Men eftersom hun gik ned i vandet, så tror jeg faktisk på, at man kan. Vi kunne godt være sådan sygt excited. Jeg kan slet ikke fatte det, altså. Altså sådan, ikke flere pools,
Altså, fordi jeg har det sådan, at hvis du ikke gider i svømmehallen, men du ikke har en pool derhjemme... der er tændt Siri. Jeg har det sådan, at hvis man ikke har en pool derhjemme, og man ikke vil tage i svømmehallen, fordi det er sådan super varmt eller noget, så kan man ikke bade, men jo, det kan man jo, for man kan tage på stranden. Det er så fedt. Okay, og så kan vi se her, der er sådan endnu et vandskuterbillede, og så kan vi se, at der er sådan en hytte og sådan. Jeg synes også, det er virkelig fedt, der er sådan nogle vådtragter og sådan. Og det er virkelig realistisk. Jeg så sådan en lille sneak peek på sådan en livestream, som bare var uploadet på deres YouTube-kanal, efter den var streamet. Og der var så mange frisører, og faktisk, jeg tror, at den der update, vi fik for lidt tid siden med den der frisyr og sådan. Jeg tror faktisk, den har noget at gøre med sådan den her pakke. Og ja, sådan kan man også spotte, om der kommer en ny pakke. Så kan jeg se, at de ligger sådan med sol og sådan noget. Og jeg kan faktisk godt lide, at der også var sådan nogle badedragter til tumlinger og sådan noget. Eller sådan bikini, fordi jeg føler tit, at der er ikke så mange sådan, der på et tidspunkt var der ikke engang, eller der er ikke engang sådan helt rigtige bikinis til børn, hvilket er lidt irriterende. Der er kun nogen, der går sådan nærmest helt ned, sådan, kun er sådan mellemrum, og det er jo nærmest en badedragt og sådan noget. Så jeg er glad for, at de har lavet lidt om på det. Der er sikkert også noget lignende det til børn, men de viste det sikkert bare til tumlinger. Så kan vi se, der står sådan en guide her. Jeg tror, det er sådan, man kan sådan udforske eller andet. Det var egentlig også godt. Oh my god. Og jeg vidste, de kan blive solbrændte. Og jeg må se, der er børn, der leger i sandet. Jeg synes, det er lidt sjovt, at når jeg skal lave mig selv i Sims, så bliver jeg nødt til at lave mig på den der, eller... Men det er sådan... Jeg tror, sådan 6-8 år og sådan noget. Og jeg leger ikke i sandet, så det er sådan lidt... Men jeg kan ikke lave mig en teenager, for jeg er ikke i gymnasiet. Det kunne være, at de skulle lave en update på det engang. Og så er der hende der. Nå, det var derfor, man kom gående op fra havet. Det er bare lidt urealistisk, fordi... Make-up og ørering og hårspray under vandet. Og ørering. Ja, det tænker vi ikke på. Ej, hvad? Der står, not all images represent actual gameplay. Det betyder ikke, alle billeder repræsenterer sådan det ægte, sådan den ægte spiloplevelse. Så noget af det kan være fake. Oh my god. Jeg håber ikke, det der med havfruen er fake. Nå, men jeg tror, de mener det med det der... Jeg kan huske der til sidst, da hun blev til en havfru, så de der ansigter sådan, og sådan noget. Det kan godt være, at det er et eller andet, de har lavet specielt til den trailer. Ja, måske er det det, de mener. Det håber jeg i hvert fald. Det blev lige grebet af. Og så se, tumlinger, der leger, folk, der soler sig, vandskutere ud i vand. Der er så meget at lave i den her pakke. Ej, og der er sådan badetøj og alt muligt. No, hvor er den sød. Ej, hvad? Wow. What? Ej, jeg har gåsehud på benene. Se. Det er sådan et vandfly eller et eller andet. Der er også den der, men sådan, og sådan, hvad, fugle, men, jeg fik et chok. Prøv at se. Er det ikke sådan et vandfly, Anna? Der er også noget koralrev og delfiner og alle mulige dyr. Jeg håber, man faktisk kan interagere med dem. Det bliver rigtig fedt. Man kan også snorkle. Oh my god, wow, ej, den der, hvad hedder det, bånd er virkelig, der kan man faktisk se, at de sådan ligger og svømmer som i en pool, så det kan man faktisk, okay, jeg skulle bare lige, vandscooter, oh my god, min næse løber, jeg håber egentlig også, at børnene kan køre på vandscooter, sådan at der måske kan sidde to på, fordi de kan der i virkeligheden, jeg kan huske, da jeg var lille, så sad jeg sådan foran på den, fordi at jeg ville falde af, fordi min far var ret tyk, så jeg kunne ikke rigtig holde rundt om ham, så jeg ville falde direkte i vandet, hvis jeg sad bagved.
Men det kunne være fedt, hvis man sådan, hvis tumlingerne for eksempel kunne sidde foran, og så at sådan, børnene kunne sidde bagpå, og så måske teenagerne kunne køre den eller et eller andet. Sådan, på den måde. Det håber jeg virkelig, fordi det kunne være rigtig fedt. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er et eller andet barn, der græder udenfor. Jeg har åbent vindue, fordi der er varmt. Wow. Og jeg troede lige, det var et eller andet. Jeg troede lige, det der var en vulkan, og så der var sådan røg ud. Det var skyer. Åh, så de kunne ræse og sådan noget. Og så er der, okay, man kan også se, at der er en bar. Og så er der sådan noget, sådan en der slags badedragt. Ej, jeg håber, det der sådan, det er et møbel, man kan sådan få. Det ikke bare er det der sådan et sted. Jeg håber, det er sådan et, jeg håber ikke, det er et låst møbel. Skal vi se, der er øer og alt muligt fedt. Ej, oh my god, og den der hestehæl. Og endnu mere langt hår. Ej, men der er så mange frisyrer. Oh my god. Okay. Åh, så hun vinkede. Ej, hvor er det sødt. Jeg tror, det der, jeg tror ikke rigtig, man kan vinke på den måde i spillet, faktisk. Det ville jeg ønske, man kunne, for det ville bare gøre det mere realistisk. Nå, ej. Det kunne være, at der var et eller andet bag det der. Det der kunne godt ligne en skraldespand. Så jeg tænker lidt, at der måske er et eller andet bag det der vandfald, måske. Altså, jeg bliver ikke skuffet, hvis der ikke er, for det er nok ret svært at lave. Der er også frisyrer og sådan noget, så vi kan lige se her. Ej, hvad? Der er en vandskulder der. Nå, på land. Der er sådan... Ej, endelig! Vi har fået sådan en rigtig sleek ponytail, fordi jeg ved godt, med blive berømt, så fik vi sådan en, men der var bare sådan lidt spændende. Sådan en metalting, og det var virkelig grimt, synes jeg. Nu er der kommet en, hvor det bare sådan... Ej, der er også sådan en der! Og ja, og der er også... Nå vel, de har vist samme. Ja, det har de. Den der elsker. Og det der hår. Det er ikke sådan fuldkommen spiky, men det er sådan lidt vildt. Hvilket er rigtig smart. Så hvis man har sådan en teenager eller noget andet, sådan at de ikke ligner en eller anden rocker eller sådan. Ej, tænk hvis man der er sådan noget mad på stranden, som man så kan spise. De står bare sådan. Ej, det der det er et perfekt sted, jeg spolede frem til. Jeg elsker også den der top. Er det virkelig sådan, der ser ud med sunset? Ej, der er der også det der hår. Og ja, der er også noget her. Er det der en vulkan? Ej, det kan det sgu ikke være. Jeg tror ikke på, der er vulkaner. Så er der sådan noget camp. Camping, halløj. Det der er også. Det er sådan en virkelig flot bodysuit. Ej, er den der er også til mænd? Ej, hvor fedt. De der armbånd der. Wow. Okay, det er virkelig... så man kan sådan... Kan man... Jeg vil ønske mig, hvis man... Det ville være rigtig fedt, hvis man kunne vælge sådan noget med, at enten tog man på ferie der, eller også kunne man lave en familie, som så var sådan indfødt, som faktisk boede der. Så kunne man måske lave et... Hvad nu, hvis man kunne lave sådan nogle indfødte, som så boede ude på den der ø, og så man kunne tage derud og udforske, og så komme igennem det der vandfald. Okay, jeg fantaserer virkelig, men hvad nu hvis, ikke? Altså... den der er også flot. Ej, hvad er det? Og sådan en klæde, og sådan en ting rundt om, og så der, ja. Okay. Ej, jeg elsker virkelig det. Okay, jeg kan slet ikke snakke. Ej, den der forsyre, er der også børn? Og så der kommer sådan en der. Oh my god. Jeg har lyst til at sige, at jeg må have den her pakke, men det skal jeg jo, altså. Jeg... Skal jeg hver park for at lave en showcase og spille lidt med den og sådan. Og så er der her til sidst, hvor hun så går ud på stangen. Så hun går ned i vandet. Ej, hvor ser det der fedt ud. Kommer hun ud i vandet, og så kommer hun her og siger, hvad? Og jeg elsker også sin sådan ansigt. Sådan. Og så kommer jeg bare og siger, tager den af. Og så, hey, se lige. Og så, ej, hvor er hendes hale flot. Jeg kunne ikke nå at se det, fordi det gik så hurtigt. Wait a second. Wow. Det er godt nok en stor hale, det der. Wow. Tidt så er det sådan, kun sådan en der. Men jeg elsker, at de virkelig har lavet den sådan. Altså det der mod, det er hvor det kun er sådan der, tror jeg. Sådan bare lige sådan... Den der form, ikke? Men det der! Jamen, det er fuldkommen. Ej, mand.
Ej, men hvad går den om bagved? Ej, det er smart. Oh my god. Så jeg glæder mig virkelig meget. Oh my god. Det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg ved godt, at jeg sådan tit snakket udenom eller noget, men det var lidt, fordi jeg var i chok. Det må jeg undskylde. Men I må meget gerne skrive en kommentar, hvad I synes om traileren, og sådan om I glæder jer til parken. Fordi det gør jeg i hvert fald. Hvis I godt kunne tænke jer selv at se traileren, så vil der være et link til den nede i beskrivelsen. Eller også kan I bare finde YouTube-kanalen, hvor det er inde. Det er bare The Sims. Hvis du kunne lide videoen, må du meget gerne huske at give den et like og abonnere på min kanal, hvis du gerne har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej!